Jeg besøger Martin Andersen fra Faaborg Midtfyn Kommune. Du er eventkoordinator, og lige for tiden tror jeg, at du har et af Sydfyns bedste job. For du, det er jo dig, der står i spidsen for at organisere en fejring af frivillighed og foreningsliv. Det lyder rigtig, rigtig dejligt. Jamen, det synes vi også, det er. Vi kunne godt tænke os, eller vi forsøger hvert år at prøve at se, om ikke vi kan fejre alle de frivillige ildsjæle, der går rundt ude i det kommunen, og gøre en kanon indsats inden for deres respektive områder, være det kulturelt, frivilligt socialt eller sportsligt idræts og foreninger. Det er mange af de her arrangementer, ikke kun i Faaborg Midtfyn Kommune, men sådan generelt, jamen der har der været meget fokus tidligere på sporten. Det har måske nærmest været sådan en pendant til sportslørdag. Det er der lavet om på i år, ikke? Det har der været lavet om på en del år nu, ja. Hvor man har valgt at tage fokus lidt væk fra sporten og gå mere over og kigge på nogle af de andre foreninger, der findes. For der findes jo mange foreninger, og foreningsliv er jo et meget bredt aspekt. Det er frivillighed også. Får du ikke løn for det, jamen, så er du i teorien frivillig. Og der er mange kunstnere, for eksempel, der går rundt i Faaborg Midtfyn Kommune, som de får ikke så mange penge for tingene, men de gør det, fordi de elsker det. Og det er jo i essensen definitionen på frivillighed. Og det her, det er jo så ikke for at fremhæve nogen frem for nogen andre, men for at fejre de frivilliges indsatser, fejre foreningslivet i Faaborg Midtfyn Kommune. Og jamen, der har jo været sådan en periode, hvor man så kunne indstille nogen, hvis man havde en træne eller en, der gjorde noget på plejehjemmet. Altså nogen, der gjorde en forskel, man kunne indstille. Og der har I så et nomineringsudvalg, som tager stilling til, jamen hvad er det, du... Og rent faktisk, så har I allerede nu, vinderne er fundet, ikke? Vinderen er nemlig fundet, det er helt korrekt. Skal vi ikke bare, kan du ikke bare sige det her, så er der ingen grund til at arrangere med? Jo, vinderen er, vi venter lige en måneds tid med det at sige det. Ja, for ideen er jo også, at det skal være en kæmpe fest, det skal være et stort arrangement, vi skal komme tilbage til det senere, for der er jo mad og drikker og det hele. Men hvad betyder det for en kommune som Faaborg Midtfyn, at have så mange frivillige og et så stort og aktivt foreningsliv? Jamen, i sidste ende er det jo grundlaget for kommunen, at der er nogle borgere, som sætter noget ud over sig selv, gør noget godt for de andre. Der er eksempler på folk, som simpelthen gør noget fuldstændig uselvis for andre, som de måske ikke, jeg vil ikke sige, ikke kan lide, men at det måske ikke lige deres målområde, men de gør noget godt for dem, fordi det er det, som de i deres hjerte og ifølge deres kerneværdier, det er det, de føler, der er vigtigt. Og jeg skal lige sige, at det bliver holdt i Brobyværkhallen, og der er jo sket en del derude for nylig. Det er helt korrekt. Brobyværkhallen har inden for de seneste par år gennemgået et større renoveringsprojekt, så man er gået lidt fra den her klassiske halvstruktur med de banerne og det hele sammen. Man prøver lige at skære den igennem, sætte en betonvæg op midt i det hele, få bygget lidt klatrevæg og lignende, og konferencelokaler og trappegang med slideshow og det hele. Altså det er sådan, så den største del af, 2/3 af hallen, der er man stadigvæk, hvad svarer til 2 volleybaner, men så den sidste del, der vil man fylde alle mulige slags kulturelle emner ind, ikke? Jamen det er sådan mere en form for, skal vi kalde det aula. Ja. Altså der vil også være et lærer, så der vil også kunne blive vist noget, der vil også blive holdt på foredrag, men der er også plads nok til, at man vil kunne sætte noget udstyr op til at kunne lave nogle former for aktiviteter. Det kan være gulvaktiviteter, form for yoga, pilates og lignende. Og lad os lige gå til programmet, fordi det starter jo altså med, at man får mulighed for at se Brobyværkhallen, og det er fra kl. 16 til 17, der er åbent hus her den 26. februar. Og så kl. 17, ja, så går det hele i gang, ikke? Det er helt korrekt. Og det er jo altså sådan en blanding af, som jeg forstod det, at der er altså artister, der optræder, og der er for eksempel Faaborg Gospelkor kommer, og Orienteringsklubben kommer. Kan du ikke fortælle lidt mere om, hvad skal der ske? Jamen det, der jo skal ske, det er, at vi skal for det første have uddelt 5 overordnede priser, ja. Som bliver delt ud. Og der er en samarbejdspris, der er en kulturel ildsjæl, der er en social ildsjæl, så er der årets forening, og så er der årets du gør en forskel pris. Derudover så skal vi have kåret en masse unge og gamle talenter for de idrætspræstationer, de må have opnået i året 2015. Der er nogle kriterier til, hvornår de er berettiget til det eller ej. Og så derudover er der en masse, der vil være musikalsk underholdning, og der vil også være oplæg fra verdensmesteren Tue Lassen, orienteringsløber, og plus tidligere MF'er og politiker Annette Wilhelmsen vil også komme forbi og give tit besøg med på, hvad foreningsliv og frivillighed egentlig går ud på. Og noget af det, vi skal være ærlige at sige, som jo også er et af højdepunkter med det her arrangement, det er jo buffeten. Det er jo det, der er det. Mad. Jamen altså, vi danskere, vi elsker jo mad i alle afskygninger og til hvilken som helst lejlighed.
Og det skal der selvfølgelig også være til årets fejring af frivillighed og foreningsliv. Ja, og det er jo faktisk helt gratis at komme med. Det er helt korrekt. Det er gratis at komme med for at komme ind til festen, og det er også gratis at blive bespist. Det er kun lige drikkelsen ud over postevand, at du selv lige skal have det gamle multi op af lommen for at få betalt for det. Så hvis man nu siger, det er stadigvæk først på året og lige efter jul, så man kan bare drikke postevand, så er det ganske gratis. Du kan bare drikke postevand og få noget salat, og så kan du lige gå der en tur udenfor, så burde du være på den gode side. Og hvordan kommer man med, fordi man skal jo melde sig til, ikke? Det er helt korrekt. Vi har et puljecenter, hvor der er også på Facebook og på hjemmesiden og lignende, er der links til, at man kan gå ind og tilmelde mig. Og så er det mig, der sidder inde bag tasterne, og så skal jeg nok sørge for at kigge med, om det hele foregår, som det skal. Hvis man har nogle spørgsmål, så skriver eller ringer man bare til mig. Og hvor mange har I plads til? Det er vi lidt usikre på endnu. Vi mangler lige besked fra halvbestyren, men vi gætter på en 300-350 personer. Ja. Og det er altså den 26. februar. Nu løb vi jo programmet igennem kort lige før, men altså noget af det, der jo altså gør det fest, det er jo det med, der er optrædende også, altså for vores gospelkor. Det plejer at være garanti for en fest. Jamen, vi prøver at tænke i over, at nu prøver vi med et gospelkor at se, om vi kan få, måske ikke lige få folk op og stå og klappe i hænderne, men i hvert fald få en good feeling igennem dem, så de ligesom lever lidt op. Ja. I det mindste. Og vi skal lige sige, at det er jo, altså, hvor det tidligere måske har tenderet sådan, der var lige lovligt meget sport i det, så man jo altså bredt det ud i år fejringen af frivillighed og foreningsliv, så det i år også altså, handler om andre kulturelle aktiviteter, også for eksempel noget ældrebeskæftigelse og så videre, ikke? Ældrebeskæftigelse, ja. Altså, der er jo også mange mennesker ude i landet og ude i kommunen, som gør en stor indsats, både for udsatte og ældre og andre personer. Vi har også eksempler på en mand, som simpelthen har været turneret Danmark rundt for at samle cykler ind til de her asylanter, der er kommet til Danmark, for eksempel. Så der er rigtig mange mennesker, der gør nogle rigtig gode ting, og det er på alle forskellige områder, både om det er kulturelt, for ældre eller bare for foreninger. Så synes vi bare, at de skal have et ordentligt skulderklap og så synes vi bare, at de skal fejres. Og det bliver de altså den 26. februar, det er i Broby Værkhallen. Det er allerede fra kl. 16, at arrangementet starter. Fejring af frivillighed og foreningsliv. Martin Andersen, eventkoordinator for Faaborg Midtfyn Kommune. Mange tak, fordi du kom, og så held og lykke med arrangementet. Jo, mange tak, og tak fordi jeg må komme.